til anden ser man livet i et forskel. Jeg lukker anemoner i november, og kviste af det lyse grønne vind. Jeg hører bøgen kukke i december, og glade hjerter synger våren ind. I luften er der duft af hyacinter, og solen skinner, så det er en løft. Man glemmer ganske simpelt, det er vinter, når man har lykkens forår i sit bryst. Bevæg dig, bevar dig, er parolen for mange ældre i Aalborg. Og seniorerne, som de hellere vil kalde sig, dyrker motion og er aktive på mange forskellige måder. Det sker gennem seniorsporten Ud af Røret, som er et tilbud i Aalborg Firmasport. Et tilbud, der både giver fysisk velvære og en større livskvalitet. Idrætten kombineres nemlig med det at være sammen. I det følgende fortæller nogle af de aktive om, hvordan de på forskellige måder har glæde af seniorsporten. Åse og Jens Christensen bor i Vejgaard. Åse er tidligere kasser i en forretning, og Jens er pensioneret fuldmægtig. De er kommet til at sætte stor pris på motionen og hyggen i seniorsporten. Jens begyndte at gå til vandgymnastik, selvom han igennem mange år ikke havde dyrket sport. Det var slet ikke vores tanker, at vi skulle begynde at dyrke noget sport. Det var slet ikke, at vi havde ikke hverken overvejet det eller snakket noget om, før vi kom med i det der. Efter vi har været der første gang, så siger det jo bare lige sagen. Her fortsætter vi altså. Hold lige at høre efter! Idrætten i seniorsporten har høj kvalitet, og det skal være sjovt at deltage. Og samtidig med, at medlemmerne hygger sig i hinandens selskab, får de trænet deres kroppe og muskler. Det gør dagligdagen mere behagelig. På grund af modstanden i vandet, er gymnastikken her velegnet for alle, især ældre. Og efter træningen er der tid til både afslapning og hyggesnak med vennerne. Og så er efterhånden kommet så mange bekendte med, som nogen vi ikke har set i flere år. Der pludselig er de med også, ikke, og siger, hej, hej, goddag, er du også med her, ikke? Og så er omgangskredsen, den er vokset stort. Ja. Vi har sådan en flok, der mødes derovre, vi er fem mand der. Vi skal have en pause ind mellem svømningen, og der får sådan lidt historie og lidt snak. Det er charmen ved det hele, at der er andet lige pøl frem og tilbage. Birgit og Knud Erik Nielsen bor i Nørre Sundby. Knud Erik er tidligere blikkenslager, og Birgit har været kontorassistent. De har tænkt på den tredje alder. Ja, den tredje alder, den har man nok tænkt lidt på, for nu man er gået ud som håndværker og kommet i en del hjem, blandt andet i boligblokker. Og når man så ser alle de her ældre mennesker, bare ser der, og sker ikke noget. Og så sagde jeg til mig selv, det skal jeg i hvert fald ikke være dig. Du må ud og virke for en eller anden ting. Birgit og Knud Erik gik i gang med vandgymnastikken og motionen, efter at Knud Erik havde haft to blodpropper. Og det var en helt bevidst beslutning. Altså man bliver meget nervøs, når man får et par blodpropper inden for sine fire vægge. Og det fylder meget i ens tanker. Og så taler man lidt med lægen om det, og spørger, hvor meget man skal gøre, og hvad man kan gøre. Og så læste vi, at Christine, hun har sat noget her ud og rør i gang op på solsignhallen. Så snakkede jeg med min kone om, det var noget for os. Prøv det der, få noget motion, det er nok det, jeg trængte til. Motionen i seniorsporten består af en god og grundig opvarmning på gulvet. Bagefter er der mange forskellige boldspilaktiviteter for at styrke de forskellige muskler og reaktionsevnerne. Kom lige stik. Jeg skal give sved på banden her. Og der er jo ikke noget, altså vi skal jo ikke konkurrere om noget. Det er for at blive rørt. Så det gør ikke noget, at man holder en pause ind imellem. Det giver et samvær med andre mennesker. Man får også foretaget nogle ting, som man ikke gjorde før. Motionen afsluttes altid samlet, og bagefter er der kaffe, hyggesnak, måske et foredrag og en sang.
fjordens vande, rusker dem op til vågen flot. Jæger dem mellem de faglende strande, fylder med toner hver en mund. Forladies tjæl. Square Dance er en af de mange aktiviteter i Ud af Røret. Og hver onsdag er der en helt speciel stemning, når den såkaldte caller giver kommandoer på amerikansk. Så udover motion for kroppen, er det også hjernegymnastik. Børge Jacobsen er blandt de øvede. Det er pragtfuldt. Og så musikken og stemningen og det hele, ikke sandt? I sådan en square er der 8 mennesker, ikke sandt? Og vi skal følge den samme rød order hver gang, ikke sandt? Har det til at fungere, ikke sandt? Så det er det sjove i det, altså. Og ja, en gang imellem, så går det jo helt kugier, ikke sandt? Men så er det ekstra sjovt, at kan starte op igen. Start room, and on our left. Go right, left, right. Og så har vi ældre jo et problem med square dance. Fordi det, alt foregår jo på engelsk. Og det gjorde jo ikke dengang, vi gik i skole. Der havde vi mere om salmeversen engelsk. Projektet Ud af Røret begyndte i Aalborg i 1995 som et 3-årigt forsøg og blev blandt andet støttet af Sygekassernes Helsefond, Sundhedspuljen, Kulturministeriet, Nordjyllands Amt, Dansk Firmaidrætsforbund, Foreningen til Fremme af Motion og Idræt i Dagtimerne, Spar Nord og Aalborg Kommune. I dag var seniorsporten et fast tilbud i Aalborg Firmasport, bæres økonomien af tilskud fra Dansk Firmaidrætsforbund, Foreningen til Fremme af Motion og Idræt i Dagtimerne og Aalborg Kommune. Men seniorerne betaler også kontingent for at være med. Minimum 250 kroner om året. Det er antallet af aktiviteter, der bestemmer prisen. Tilskuddet for Aalborg Kommune kommer fra Kulturforvaltningen og fra den forvaltning, der har med ældre at gøre. Og rådmanden for ældre- og handicapområdet er begejstret for initiativet. Jamen, fordelen de er klart i overtal, fordi det at bo i en by, hvor at borgerne er tilfreds med den service, man kan give borgerne, det er, mener jeg, det er optimalt. Det er et godt tilbud. Vi får nok noget tilfredse borgere og noget tilfredse brugere, men så har det jo også meget med sundhed, det sundhedsfremmende at gøre. De ting, jeg hører, som også er spændende, det er alt det, der foregår ved siden af idrætten. Og jeg må nok sige, at hver dag, når jeg slår øjnene op, så kan jeg godt få den tanke, gå ved, hvad der nu er på vej. Medarbejderne i Ud af Røret sørger for, at de 500-600 medlemmer er i trygge og velorganiserede rammer. Det er Christine Langeagård, der fik ideen til Ud af Røret. Hun har i mange år været instruktør i håndbold og idræt, og arbejder meget med ældre og idræt. Det er vigtigt, at vi tilstræber, at vi træner nogle ting, som gør deres dagligdag og deres daglige funktionsevner optimale. Og vi ved, at den biologiske aldring, den kommer ind på et tidspunkt, og vi ved også, hvor det er henne, vi bør sætte ind for at have en kvalitativ træning. Og det er eksempelvis i deres konditionstræning, det er i deres muskelstyrke, det er en bevægelighedstræning, det er sanser, det er balancer. Nu er håndbold en populær sport i Danmark i øjeblikket, og det er vigtigt, at seniorerne også får lov til det, for det kan være, at det er mange år siden, de spiller håndbold, og måske har de aldrig spillet. Så alle de boldspil, dem tager jeg simpelthen udgangspunkt i, at de skal lære en placeringsevne. Det at udnytte rum, og det at føle, at de kan kaste bolden en vej, og selv placere sig et andet sted bagefter. Flot! Ja, afsted med den, Kjeld, kom! Ja, og bytte plads! Jeg har sagt til de ældre på forhånd, at de selv må sætte grænserne. Hvis tempoet bliver for højt pludselig, så er det tilladt at gå hen og tage en pause, uden at jeg behøver at råbe efter dem. Og de skal nok komme igen, men det er selvfølgelig vigtigt, at jeg hele tiden motiverer dem til at blive ved, fordi det er der præcis, at man får den største fornøjelse, det er at lige at bide tænderne sammen. Vi har modsatte hånd, så vi ligesom får kontakt med gulvet langt ned, så vi får strækket. Retningslinjerne for Ud af Røret er fastsat i samarbejde med Aalborg Kommune. Og der er nedsat en følgegruppe, som udover medlemmer for Aalborg Firmasport og kommunen, også tæller en repræsentant for de samvirkende idrætsforeninger i Aalborg, og en repræsentant udpeget blandt medlemmerne.
En del af den store succes er nemlig, at seniorerne selv hjælper med til de forskellige arrangementer og kommer med idéer til aktiviteterne. Leif Vestergaard er tidligere lærer. I dag i seniorsport er en repræsentant i følgegruppen og hjælpeinstruktør. Selvom man er tæske nervøs, så får man den her fornemmelse af, at de andre, laver man noget, der er lidt forkert. Det ser de igennem fingeren med, og de hjælper med til, at det hele det kommer til at fungere godt. Kom frem til den. Ja, kom næste. Der er nogle af os, der har haft blodpropper indtil flere gange. Nogle med hofteoperationer og nogle andre trælse ting. Og det er klart, at når man laver nogle aktiviteter med den type mennesker, er man nødt til at skal tage et vist hensyn. Og man skal have lidt baggrund for at kunne gøre det. Og det har vi fået lidt baggrund for. Og så er det meningen, at vi internt bliver udsat for nogle yderligere kurser, hvor man følger op på det, vi har været igennem, og for at gøre os endnu mere egnet. Hernede i midten, I på hver sin side. Hernede på samme måde. Det er en tilfredsstillelse ved, at jeg kan være med til at tage et ansvar for noget her. Og den tilfredsstillelse giver sig også udslag i, at man føler sig bedre tilpas. Man bliver mere glad. Jamen, er man mere glad, så kan man også give noget mere. Bold herovre, vi rokerer en gang. I Mølleparken i Aalborg er seniorsporten med til at arrangere Dansk Firmaidrætsforbunds årlige panterløb. Det er et fælles arrangement for seniorsporten og Aalborg Firmasport. Og så får jeg æbler juice ind i siden af. Derinde i næste telt. Tak for det. Efter løbet afsluttes arrangementet med dans og underholdning, mens enkelte får nødvendig pleje af ømme muskler. Søren Kålund har igennem flere år arbejdet som idrætslæge. Han er uddannet kirurg og er nu overlæge på Randers Centralsygehus. Han er som fagmand imponeret over projektet. Altså, ældre har jo det problem, at deres knoglestyrke falder. Og det kan man helt klart forebygge med træning. Fordi hvis man støder til biologisk væv, så bliver det stærkere. Og den evne bibeholder man faktisk hele livet. Det forsvinder ikke. Så det gør, at muligheden for at blive syg og komme til skade bliver langt mindre. Jeg har jo så et eksempel på, at man faktisk har fundet på et nyt spil, som hvor man har tilpasset det, at man bliver ramt af en blød bold og slår til en blød bold til ældre. Så der ikke er så meget, man slår sig på og ingen kontakt, men et meget sjovt spil. Seniorsporten er med til at modvirke og afhjælpe de fysiske forandringer, der sker med tiden, og dermed også mindske de problemer, som de fleste ældre udsættes for. Det at se specielt den her aldersgruppe i bevægelser og i fysisk træning, det er en stor glæde, fordi jeg ved, at det vil få en indflydelse dels på deres mulighed for at klare sig de næste 10-20 år, og også på deres sundhedstilstand. Idrætten er udgangspunktet for seniorsporten. Men det sociale og det at være sammen spiller en stor rolle. Derfor er et sangkor også en naturlig del af seniorsporten. De 65 medlemmer af Rørsangerne optræder ved forskellige begivenheder, blandt andet her i Studenterhuset i Aalborg, der er rammen om den årlige sangcafé for medlemmerne. At vi kan mødes omkring sangen, det tror jeg er stor betydning for alle. Jeg synes, når man står deroppe, så kan man se, at folk de er glade, og man kan se, at de også lytter til de ting, vi synger. Sangen har jo også et indhold, og det kan man tydeligt se, at man lytter med på, og man synger med på det, når der er mulighed for det. Og det betyder utrolig meget for os i hvert fald, at se sådan et publikum, der er glad.
Seniorsporten i Aalborg har også andre kulturelle tilbud. Det kan være firmabesøg, film, foredrag og udflugter i naturen. For eksempel som her til Østerådalen. Der er nemlig plads til mange forskellige udfoldelser. Og medlemmerne tilrettelægger selv aktiviteterne. Seniorerne er også igangsætter på andre områder. Blandt andet bliver der udgivet en rørpost, som er seniorsportens medlemsblad. Der er også oprettet specielt ud af røret orkester, som kalder sig Rørbandet. Og ud af røret har lavet deres helt egen kogebog med opskrifter på, hvordan man med held kan blande motion, samvær og kultur. Samtidig er medlemmerne sammen i flere dage, som her i Blokhus på hyttetur. Og ligesom med den daglige idræt, så kan alle være med. Prøv at se nu her. Nu ligger man her nede i vildt sand. Jeg garanterer, hvis mine børn var lige så med, de ville dø og grine. Må I komme ud og røre nu? Ja! Skal vi hjælpe? Det var flot. For nyligt mistede Bodil Nielsen sin mand. Ægteparret havde forinden sammen gået til seniorsport i et års tid. Og datteren Anne Mette mener, at seniorsporten har betydning for, hvordan moren kom videre med livet efter farens pludselige død. Jeg tror, det har hjulpet hende meget, efter hun er blevet alene. Hun havde det, hun skulle afsted efter 2 dage om ugen. Det har jeg haft meget gavn af. Det har jeg været utrolig glad for. Og de har hjulpet mig rigtig meget over den svære tid, det var. Den første gang var nok den sværeste. Hvor jeg så kommer ind, og med det samme står der en og tager imod mig, og giver mig en knus og siger, det er dejligt at se dig. Ikke også? Og så ellers, dem sådan, vi havde omkring os, kom jo så en efter en, sådan ikke alle sammen på. Men ja, så når de fik øje på, at jeg var kommet igen. Og man kan sige, som børn, det glæder det også børn, at se, hvor smug hun har det godt. Vi har kommet ud blandt andre, for vi kan jo ikke udfylde hendes hverdag, og det skal vi jo heller ikke. Seniorsporten samarbejde i 1998 med Aalborg Kongres og Kulturcenter om den såkaldte Seniorolympiade i Aalborg. Gæster fra hele landet havde her lejlighed til at mødes for at få motionen, kulturen og fællesskabet til at gå op i en højere enhed. Så hermed erklærer jeg OL, Senior OL i Aalborg 1998 for åbnet. Der møder vi jo så nogle mennesker, som vi ikke ser i det daglige, fordi de kommer fra andre byer også. Det synes vi er dejligt at møde nogle mennesker, som hjemme ved sig selv er meget, meget glade, også for at være med i det. Vi skal være på lige fod med hinanden, og skal bare røre os og hyggen ved, at der foregår noget. Det er det, der er det primære. Det er ikke medaljer, eller hvem der er god til noget, eller ikke god til noget. Ej, mand, det er hårdt, det her. Seniorsporten i Aalborg tilbyder som vist en bred vifte af muligheder for at motionere og være sammen. Og der er plads til nye idéer og tiltag. Det er alle tiders tilbud til folk, der er gået på efterløn eller på pension. Så længe jeg kan kravle op, havde jeg sagt, så er det at fortsætte. Når jeg møder nogle seniorer, som ikke har stiftet bekendtskab ude af røret, så inviterer jeg dem til at komme og være med og prøve tingene af. Men for at så røre os og for at grine noget og
Det er en hel masse mennesker at kende på fornavn. Vi er alle sammen på lige fod om at dyrke motionen og har det bare sjovt med det. Når jeg ser haller af den størrelse, vi har herhjemme, og den udbygning, der er af idrætsnettet, kan man sige, så er det da en selvfølgelighed for mig at se, at de ældre skal have en stor plads i det system. Og de, der står bag aktiviteterne, håber, at ud af rørets enestående form for seniorsport kan spredes rundt i landet til gavn for mange flere. Mød nogle nye venner. Måske er dit arbejde sluttet, og her har vi nogle nye kolleger. Her har vi et fællesskab, som du kan være en del af.